Hvad sker der? Vi skal se, hvordan man sådan der fester, når man er i Prag. Er der fuld afler herinde, eller hvad? Hvad så, mand? Sygt! Præcis. Høj hiphop og boost på bordet. Hej. Hvad så? Hvad sker der i Prag? Forklar mig det. Det er det sygeste sted. Det er stedet i år. Du har allerede været på natklub, og du kom i dag. Vi kom i nat. Hurtige typer. Jeg hopper i kartoffelseng, og han siger ikke skide til det. Du ligner ham på den der reklame, den der bokserreklame. Fy, han findes i virkeligheden. Hvis du er på dansegulvet, ryst en gødt, ryst en gødt. Hvad sker der, min ven? Er du busse? Bror, der er kun unge mennesker med det hotel. Og der er damer herinde for en gangs skyld. Dag, jeg hedder Ivo. Har du tænkt dig at sex i aften? Ja! Hvad sker der, chat? Hurtigt hår, det er flot. Svæver, hun er fucking lækker hende her. Vil du gerne gifte dig med mig en dag? Nej. Nedtur. Jo, her det godt. Vi bolles ved. Hej! Kan I ikke lige lave sådan en hurtig kys, bare lige sammen? Kys, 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 kys. Præcis. Prøv lige, bare lige, så bagefter, så bare lige slik med patter lige. Gik fra Inching, nu jeg her. Flere damer, mere og mere. Incher Danmark, Incher klubben. Ryst din gødler, lad mig schufte. De kender ham fra gaden. Ibo ejer hovedstaden. Ryst din gødpige, når du ser mig. Jeg vil have dig, inviter mig. Jeg laver sexy damer, ryger en skjul over parter. Er der nogle fucking shababs i huset? Er der nogle shababs i huset? Ryst din gød, ryst din gød. Ryst din gød. Inching, nu jeg her. Flere damer, mere og mere. Incher Danmark, Incher klubben. Ryst din gødler, lad mig schufte. De kender ham fra gaden. Ibo ejer hovedstaden. Ryst din gødpige, når du ser mig. Jeg vil have dig, inviter mig. Jeg laver sexy damer, ryger en skjul over parterplaner. Ringer til Nico, han ser 1, 2, 3 og værsgo.